velkommen. I dag der skal spille på Learn to Fly 3. Lad os så komme i gang. Man kan se, at jeg har spillet det lille smule. Vi ser lige videoen. Hippe video. Så okay. Vi skal bare... Vi køber den her. Ja. Og så køber vi en ballon, som kommer op i bevillingsnåsen. Ja. Okay. Hvor langt op tror... Hvor langt op? Lad os se, hvor langt vi kan komme på det sådan episode. Vi kommer lige så stille deroppe. Vi køber en skraldespand, som min pingvin kan sidde som en snemand. Okay, så den er i hvert fald level max. Det var nu snart 10.000 kilometer op i luften. En håndkreds. Den har jeg ikke prøvet. Bum. Mål for den her episode, det er at komme op på 20.000 kilometer på en episode. Okay. Kan vi lave... Skal vi prøve at lave et fuldstændig miss? Ja, det gør vi. Det var... Yes.
Så kan vi købe den her katapultstol. Som er meget god. Og nu. Lige i midten. Se, der er det der katapult. Så man får lige et ekstra boost op. Så det er meget rart. Men kom med nogle idéer. Se hvordan jeg kan gøre det bedre. Vi prøver lige den her propel fra en vindballon bare. Den har jeg aldrig prøvet før. Og måske skal vi til at udskifte den her granat ting. Glemte, der var en katapultsæde i. Det var ikke lige det bedste. Hvad kan vi udskifte den her granat til? Den har jeg aldrig set før. Lad os prøve den. Jeg kan ikke helt huske det hedder, så ja, det er ikke så godt. Jeg vidste ikke, det var noget med, at man skulle holde den inde. Er der et eller andet, jeg ikke helt forstår ved det her? Nu hvordan den her, den virker. Nå, man skal bare blive ved med at klikke. Man skal ikke komme med. Særlig højt. Den kan købe skill points. Den gør så jeg ikke. Der er ikke så meget trafik op i luften. Så meget støj. Music? Nej. Ja, det var det. Men der kan vi vælge hvilken skala herude vi skal have. Her der kan I se hvilken her. Jeg tror jeg godt kan tænke mig her. Skal vi prøve at tage en der fylder hele skærmen? Det gør vi. Der kan jeg designe en mand. Jeg tror vi tager en pingvin. Her så med et meget mærkeligt ansigt. Og en kæmpe politihat. Skal vi tage det sådan? Så den ikke meget band. Så der er det.
Skal vi køre med det? Det tror jeg nok, vi skal. Så det var fint. Prøver. Så køber vi nogle bedre affyr. Så tager vi køber sådan en. Og opgraderer. Nå, nu kommer opgradere den en gang. Desværre. Jeg håber I kan lide den her video i hvert fald. Det bliver min nummer 2 video jeg laver. Jeg skal prøve at lægge et link til ham. Hvis I gider, så prøv at tjekke ham ud. Han laver ikke så mange videoer på det seneste. Men jeg håber I vil se noget mere af det her. Jeg tror vi vælger revolver. Den har jeg virkelig stor uheld med. Det er ligesom russisk roulette. Okay. Jeg ved hvad jeg skal tage. Jeg prøver den her. Den har jeg aldrig prøvet før. Så. Den skal vi da prøve. Jeg tror vi tager 2 eller 3 runder til, og så slutter vi videoen af. Men jeg håber I vil kunne lide sådan noget her. Jeg tror der kommer en del op på banen her. Så nu går jeg prøver at gennemføre et spil. Hvis jeg har lyst til at se det. Person ser mega fed ud. Grunden til at jeg kan opgradere den mere end max, det er fordi
fordi jeg har købt noget. Ikke derinde. Eller ikke derinde. Jeg er virkelig dårlig til at finde rundt i det her. Her er det. Som er en af de her to her. Som gør, at jeg kan opgradere ting til højere end max. Så det er meget fedt. Så den virker virkelig godt nu. Det skal vi lige prøve. Se hvor langt vi kan komme op. Med den her gang. Jeg er stadig ikke helt så god til at holde mig inde på den her. Jeg håber, I har nydt den her episode. Husk at like og subscribe. Men I kan finde det at spille ind på Steam. Godt.